1250 kubikmeter træflis. Så meget ligger der her i en tidligere fiskedam, nu plantelagune på Mølbak Dambro. Den blev for et år siden ombygget til træflisfilter. Så vi kan jo se, at filter det er aktivt. Når man pærer i det, så er der en voldsom udvikling af bobler. Og det er jo så kvælstofgassen, som undslipper noget hurtigere. Men den diffunderer ud over tid, og derfor så man ser det ikke rigtigt. Men filteret har produceret mellem 22 og 27 kubikmeter gas i døgnet. Så der er altså en voldsom gasudvikling. Ideen til træflisfiltret opstod, da et PhD-projekt fra DTU Aqua i et mindre modelanlæg viste, at træflis er effektivt i processen med at omdanne kvælstof i vand til nitrogen i luft. Vi har bygget et 20 kubikmeter træflispilotanlæg på en dambrug, bare for at se, om træflis kan faktisk fjerne kvælstof, også fra afløbsvandet fra dambrug. Og det har vist sig at virke ret godt, og vi har fjernet omkring 10 gram per kubikmeter om dagen. Og det var, ja, hvad vi havde håbet for, så derfra gik vi videre. Siden da har tre dambrug taget metoden til sig og bygget fuldskala træflisfiltre. Det største her, lidt uden for Holstebro. De tre fuldskala filtre har nu fungeret i over et år. Resultatet efter det første år nu er, at de stadig ikke fungerer, og de har faktisk fjernet kvælstof ret stabilt over året. Fjernelseraten reagerer lidt på temperaturen, så den er lidt lavere om vinteren, end den er om sommeren. Men den kører indtil videre meget stabilt, og vi håber, at den fortsætter. Mølbak Dambrug er et Model 3 dambrug. Det indebærer blandt andet, at stort set alt vandet hentes i dræn og boringer, og ikke fra vandløb. Og at vandet gennemgår en grundig rensningsproces, når fisken er færdig med at bruge det. Det starter i tankene her, hvor partiklerne fjernes, og fortsætter ud i de gamle bassiner, der i dag er omlagt til plantelaguner. Derefter ledes vandet ind i træflisfiltret. Træflisfiltret, det fungerer ved, at vi tager vandet ind op i den ene ende igennem en stor rustfri rist, der holder flisen tilbage. Så passerer vandet ned igennem filteret og ned igennem dræn, som så der er spærret af ind til flisfilteret med en trævæg. Så vandet det skal ned igennem drænene og ud igennem. Det der er ved filteret, det er, at det fungerer først, når der ikke er noget ild i vandet. Det vil sige, at vi skal have vand ind i filteret med så lavt et ildindhold som muligt. Og så starter denitrifikationen ind i filteret. Det er bakterier, der driver denitrifikationsprocessen. Men for at omdanne kvælstof i form af nitrat i vand til gasarten nitrogen, skal bakterierne også bruge næring, og det får de fra træflisen. Nu her kigger vi også på bakterierne i filteret, bare for at forstå lidt mere omkring, hvordan det fungerer, og hvad processerne egentlig er, der foregår der. Og forhåbentlig kan vi så også optimere flisfiltre i fremtiden. Der er for eksempel også en masse organisk stof, og en del af det bliver også fjernet i træflisfiltre. Men vi vil også gerne kigge på, hvad sker der med hjælpestoffer, som bliver brugt en gang imellem på dambrug. Bliver det også fjernet i flisfiltre, eller går de bare igennem? Nitrogen er gas, og gas i drænslanger i vand under et lag træflis skulle vise sig at give problemer i starten, som krævede tilretninger i designet. Der var lidt bøvl med gasudvikling, også i drænslangerne, som gjorde, at de faktisk flød ukontrolleret rundt ude i filteret. De var hæftet med nogle U-bøjler lavet af noget kamstål, men det var ikke tilstrækkeligt til at holde dem på plads på bunden. Så vi måtte rydde filteret igen, og så måtte vi fastgøre drænene til bunden. Og så har vi installeret udluftning for hver 10 meter, sådan så at drænslangerne også kan slippe af med gassen. Fordi at efterhånden som gassen den er opbygget nede i slangerne, så bremser det ligesom vand, og til sidst går filteret helt i stå. Og det var ikke særlig hensigtsmæssigt. I dag, efter endnu en tilretning, hvor der blev installeret automatisk skyllesystem, virker filteret. Resultatet kan tydeligt måles på udledningsvandet, som piskes godt igennem her foran udløbspumpen, inden det til sidst lukkes færdigrenset og geniltet ud i åen. Vi har set nogle rigtig, rigtig fine resultater. Vi har næsten en halvering af vores kvælstofudledning fra anlægget nu, i forhold til hvad vi havde før flisfilteret blev etableret.
Så det er rigtig, rigtig positivt. Det svinger lidt i perioder, og driften svinger også lidt i perioder, men overordnet set, så har vi nogle rigtig, rigtig fine resultater. DTU Aqua fortsætter med at forske i brug af træflisfiltre til vandrensning. Der bliver lige nu planlagt en kæmpestor filter på en anden dambro med flere tusind kubikmeter flis. Og vi har søgt tilskud til et projekt, hvor vi gerne vil være med i planlagning af det der design, som kommer med nu udfordringer i forhold til, hvordan vandet fordeles i sådan nogle kæmpe filter. Og vi har også en idé om at bruge bruge næringsstoffer i afløbsvandet for at dyrke træer, som efter flere år kan bruges til at producere flis.